Jeg har det rigtig godt med at gå på Langelands efterskole på filmlinjen. Lige nu laver vi nogle film ud fra nogle sedler, vi trak med for eksempel en hovedperson, et sted, en begivenhed og en modstander. Og sjovt, det er udfordrende også. Man lærer mange nye ting om film, så jeg synes, det er rigtig fedt. Altså, det er sjovt og udfordrende. Der er nogle rigtig dygtige og rigtig søde filmelever, som vil rigtig meget. Det er dejligt. Og flotte. Også, de er også pæne og har noget flot hår. Ro på sættet. Action.